it's time to start the show. Jamen, jeg føler mig rigtig godt tilpas. Altså, jeg har jo været her utrolig mange år efterhånden, sammenlagt i hvert fald. Jeg trives her. Jeg kender miljøet i klubben, og jeg kender alle folkene omkring klubben. Så det er et meget, meget nemt sted at være for mig. Jeg spiller her vores daglige gang i klubben, og vi bor meget tid derude og sammen med vores kollegaer og sportsdrej kammerater. Træner og leder, så det er jo en stor del af ens liv. Man kan sige, hver dag er der en 30-40% af dagen, hvor der er fodbold på programmet. Så det bliver sådan en hel del i løbet af sådan et år. Der har været både succes og fiasko. Måske mere fiasko, end der har været succes. Men det har været utroligt spændende. Utrolig lærerigt. Jeg har lært en masse ting omkring mig selv og omkring det, jeg levede i andet land. Hvordan man selv reagerer på ting og sager, når det ikke lige kører, som det for det meste af tiden har gjort, mens jeg har spillet i Danmark. Så det har været spændende, og jeg har nyt at være ude. Det har været en stor del af den fodboldmæssige oplevelse, som mit liv har budt på nu. Det er nogle år, jeg vil huske tilbage på med glæde. Det meste er det i hvert fald. Roger Wiese i gang. Yeah. I've been home for Christmas. Det er selvfølgelig klart, når man vender hjem fra udlandet, så er det ikke uden betænkelighed, at man gør det, fordi man ved godt, at der bliver holdt ekstra vågent øje med en. Og vil sige, som jeg selv kommer hjem som landsholdsspiller, så er det klart, at så er der store forventninger. Det er klart, at det skal man lige tænke godt igennem, inden man begiver sig ud i det, fordi at forventningerne er der selvfølgelig fra day one. Og det er ikke sikkert, at man kan indfri dem. Jeg synes dog, det er gået fint, faktisk næsten fra starten af. Jeg er faldet hurtigt ind i rytmen, og selvfølgelig også fordi jeg kender rutinerne i klubben og kender klubben ud og ind, og mange af spillerne. I og med, at jeg har været ude at træne mere flere omgange, hvor jeg har stået uden arbejdsgiver, kan man sige. Så det er gået utrolig let og smertefrit for mig. Man føler sig hjemme, når man kommer her. Jeg har min faste plads her, hvor jeg sidder nu. Her sidder jeg både, når FCK spiller herinde og når landsholdet spiller herinde. Så det er ligesom min lille zone her. Her føler jeg mig tryg. Og jeg kender de fleste folk, der render rundt herinde også. Lige fra greenkeeperne til dem, der arbejder på kontoret. Ikke? Så det er en god fornemmelse, når man kommer herinde, så føler man sig hjemme, og det er vigtigt. Jeg tror, ambitionsniveauet FC København og Lars Jakobsen passer rigtig godt sammen. FCK er en klub, der gerne vil blive danske mester hver år ude og spille i Europa, og det vil jeg også utrolig gerne. En klub, som hele tiden vil skubbe overlæggeren opad og se, hvor langt vi kan nå. Og det er en stor del af den måde, min tilgang til fodbold er på, hele tiden forsøge på at udvikle mig selv og udvikle det hold, jeg spiller på. Så på den måde passer det perfekt. Det er nok her, jeg har haft de største succesoplevelser i min karriere. Det er her, der er sket en masse ting med mig personligt og specielt som fodboldspiller også sket en masse ting, sat skub i en masse ting. Det her, jeg kom på landsholdet i sin tid, det var ligesom her, jeg vendte en lidt dum periode i Hamburg til noget positivt og begyndte at spille igen og vandt 3 mesterskaber. Så FCK betyder meget, og det vil altid være den største del af min fodboldkarriere. Det er det sted, jeg har spillet flest år på seniorplan, så det betyder utrolig meget. Jeg føler mig ikke som en på 33. Det kan godt være, at jeg ligner en på 33, men altså, jeg har bevist over for mig selv og også over for klubben, at jeg kan holde til at spille 3 kampe om ugen. Jeg føler ikke, at jeg er inde i min karrieres efterår rent spillemæssigt i øjeblikket. Tværtimod, jeg føler, at jeg stadigvæk har en masse ting, jeg kan lægge på. Og det forsøger jeg faktisk på at gøre, og det vil jeg gøre lige indtil, at jeg føler, at benene ikke kan være med.